Så hvorfor virker mindfulness? Hvorfor er det, at man får mere overskud, færre konflikter, mindre stress, sover bedre, får lettere ved at fokusere? Alle de der ting, som lyder wow, men som vist ikke rigtig kan passe, eller hvad? Det kan det godt. For der er et par ting i hvert fald, der sker, når du laver mindfulness-træning. Den ene del er, at du træner hjernen til at, eller en del af hjernen til at fungere bedre, end den gør i forvejen. Den del af hjernen, som har at gøre med at kontrollere følelser og sørge for, at du ikke reagerer umiddelbart på dem, men at du bliver opmærksom på, at de er der, før du reagerer. Den del af hjernen, den træner du. Og hjernen kan trænes, ligesom du går ned i et fitnesscenter og træner musklerne, så kan du træne hjernen. Og man ved, at 3 kvarters mindfulness-træning om dagen, det ændrer de fysiske strukturer i hjernen. Så du laver sådan nogle nye baner i hjernen. Så det gør, at du får lettere ved at fange konflikter, inden de opstår. Du får lettere ved at navigere, når der er mange opgaver. Du opdager dine tanker, før de tager dig med, og videre til den næste opgave, du synes, du burde lave. Du får lettere ved at fokusere, fordi at du ikke bliver distraheret så meget. Det er simpelthen fordi, at du træner hjernen til det. Den anden del af det er, at når du mediterer hver dag, så kommer kroppen på et tidspunkt, når du har gjort det lidt tid, ned i gear. Så du påvirker den del af dit nervesystem, der hedder parasympatiske nervesystem. Det påvirker du til at fungere en større del af dagen. Og den del af nervesystemet, den er med til at udskille hormoner, der reparerer kroppen. Den er med til at sørge for, at du udskiller hormoner, så du sover godt. Den påvirker fordøjelsen. Så der er sådan nogle helt fysiologiske ting, der sker, når du laver mindfulness-træning. Den del sker også, når du laver andre ting, hvor du slapper af. Men det er altså en del af det, når du laver mindfulness-træning. Så derfor er det ikke helt forkert, når folk oplever, at de får mere overskud, sover bedre, ikke så mange konflikter. Det er ren og skær træning. Så det er det, der sker, når du er på et intensivt kursus, hvor du får godt fat i at lave mindfulness hver dag.